Jeg svæver, forsvinder, falder ud i ingenting. Flygter og mister, lad mig finde tilbage igen. Jeg kalder og håber, rækker ud efter hvad der var. Glemte, men husker og mærker nu, hvor jeg kom fra. Jeg var fanget i et øjeblik, og nu er det for sent, jeg fatter det ikke. Alt er forbi, jeg tager nedlagt en mening. Jeg ved det bedst, bare at stoppe. Hvordan skulle jeg give dig op, selvom alt er forbi? Der er ikke flere chancer at give. Nu er jeg nødt til at stoppe, men jeg kan ikke give dig op. Synker, så jeg er bare vild. Tanker flygter under hvilken